Ja, Magne, han går lige i gang med at finde en Kahoot. Jeg ved ikke helt, hvad han har gang i her. Ja. Jeg har været på scenen her en del gange efterhånden. Og jeg har aldrig været så nervøs, som jeg er lige nu. Vil I ikke være søde og gå med ind? Tak. Og lige bare lidt pæne navne. Det vil jeg blive ret glad for. Men jeg er ret nervøs, og jeg vil godt have lidt hjælp på. Så jeg vil rigtig gerne bede Nana og 3. U om også at komme herop. Hej. Det vi skal lege en leg, og du må ikke svare, uanset hvad jeg spørger dig om. Er du med? Ja. Du starter. Nej. Okay, jeg tror vi starter. Jeg vil rigtig gerne have dig med til gala, fordi jeg synes, du er fucking dejlig. Det er første spørgsmål, det her. Så er det løs nyt. Næste spørgsmål. Nana? Vil du gøre mig uendelig lykkelig at smage mig til gala? Nej. Jeg tror, jeg skal spørge dig selv. Vil du smage mig til gala? Ja. Yes.